Ungdomsledigheden i Ishøj er i de seneste måneder faldet med 12,8% blandt de arbejdsmarkedsparate unge, og det er godt nyt. For ifølge den nyeste analyse, som Arbejderbevægelsens Erhvervsråd netop har offentliggjort med tal fra 2010, var 18% af Ishøj Kommunes unge hverken i job eller uddannelse. Et tal, som kun blev overgået af udkantskommuner som Lolland og Langeland. Men den tendens ser nu ud til at være brudt ifølge de nyeste tal fra Jobcenteret. Tallene jo for ungdomsledigheden, der var det jo sådan, at vi hen over foråret havde en stigning, hvor vi toppede med 476 unge ledige her i kommunen. Og vi på nuværende tidspunkt er begyndt at gå nedad igen, så vi er nede på 415 unge ledige. Så man kan sige, at der er noget, der tyder på, at vi er på vej den rigtige vej, og det kan vi jo så både sætte vores lid til og håbe på, at det så også er rigtigt. Vi har en oplevelse af, at selvfølgelig er der en del, der går ud i uddannelse nu. Det er også den periode, vi har været igennem, hvor at faldet er kommet. Men fra vores steder, hvor vi har vores unge ude, der opleves der også, at de er på vej ud i job, altså ud i selvforsørgelse. Så der er håb forud. Årsagen til den høje ledighed i Ishøj Kommune skyldes, at mange er ufaglærte. Det, der jo sker i Danmark generelt, det er jo, at arbejdspladser for ufaglærte jo forsvinder. Så det handler jo på en eller anden måde at få uddannet dem, der er. Også taget i betragtning af, hvilke forhåndskvalifikationer og muligheder de har for at gå i gang med uddannelse. Så skal vi jo hele tiden forsøge at gøre det bedre for dem. Og derfor stiller regeringen også i den kommende kontanthjælpsreform krav om, at alle unge ledige under 30 år skal i gang med en uddannelse. Men en ting er at starte på en ungdomsuddannelse, noget andet er at gennemføre den. Erhvervsuddannelserne har tidligere kæmpet med et stort frafald. En tendens, som man på CPH Vest har arbejdet intens på at bryde. Vi har fået nedbragt det temmelig kraftigt over de sidste 4 år. Vi har faktisk halveret vores frafald på uddannelserne. Og det er der mange forskellige årsager til. Vi har arbejdet med en massiv efteruddannelse af vores undervisere. Efteruddannelse på områder, som drejer sig om, hvordan vi kan støtte eleverne rent fagligt. Alle undervisere har været igennem noget omkring, hvordan man takler sproglige problematikker inden for undervisningen. Hvis der kommer en elev og spørger dig om noget, og ikke lige forstår det faglige udtryk, man skal bruge, for det er en faglig uddannelse, jamen så må man forklare det. Også selvom eleven ikke har et førfagligt overberedskab klar til at kunne forstå det. Men så må man forklare det. Det har vi haft alle vores undervisere igennem. Vi har fokuseret på den pædagogiske, faglige indhold og pædagogikken i undervisningen. Og så har vi haft en massiv opbakning og underbygning med støtteordninger for elever, som har forskellige personlige problemer, som gør, at de ikke lige umiddelbart kan tage den lige vej igennem uddannelse. Men skal en uddannelse gennemføres, så er elevens motivation selvfølgelig afgørende. Vi har en indgang, som hedder produktion og udvikling, hvor vi har smedeuddannelser, vi har beklædningshåndværkeruddannelser. Det er 2 meget forskellige uddannelser. Men vores tal på dem, som kommer igennem uddannelsen, og det er motiverede elever, det er altså, at 87% af dem har inden for 10 måneder, der har de en uddannelsesaftale. Men det kræver, at man er motiveret, dels for at gennemføre uddannelsen, men også for at blive ved med at søge. Hvis man kommer, det ser vi med vores elever, som kommer direkte, det ser man også med nogen, som kommer fra jobcenter, hvis de blot bevidstløst bliver sendt til os. Det oplever vi ikke meget i Ishøj Kommune, vi har set det enkelt andre steder. Men hvis de ikke er parat til uddannelse, jamen så skal vi bakke op massivt om dem. Hvis du kommer som ung menneske, er ved at udvikle dig personligt, og også derudover, så skal lægge noget fagligt i. Men der er så mange problemer og bump på dit liv, som gør, at du ikke er klar til at modtage reelt. Jamen, så kommer du heller ikke til at gennemføre en uddannelse. Der er for mange lige i lasten, hvis man kan sige det sådan, som fylder. Og for dem, som ikke har forkundskaberne til at gennemføre en uddannelse, må jobcentret gå andre veje. Vi har da en forventning om, at de fleste selvfølgelig har muligheden for at gå ud i en eller anden form for uddannelse. Og så er det jo også sådan, at dem, hvor vi ikke kan få med uddannelse, at de ikke magter det, ikke har mulighederne, ikke har forkundskaberne til det, at så må vi jo, altså, så har vi jo så også mulighederne for at lave noget praktik med mentorstøtte og arbejdsprøvning for dem, sådan at de kan komme ud og få kvalificeret sig til de ufaglærte job, der så nu engang er tilbage.